Lige nu der har vi nogle meget våde mennesker. Gå væk, gå væk! Så er du ud! Jeg sagde, drenge, er det koldt? Hey, kom med ud, eller? Skal vi bade sammen med? Ja, lad os gå med vandet. Det er koldt, det her. Gjorde det? Så bader vi sammen. Det gør vi. Det er hyggeligt. Nå, drenge. Skål for helvede. Hey, åbn lige. Hey. Drenge, it's all caught on tape. Sig mig gang, hvordan kom I op? Hvad siger du? Hvordan kom de op? Jeg tror, det er noget med, at det var pænt koldt. Så varmt! Okay, hvordan er Skål, chef. Nej, skål. Skål! Der er jo ikke nogen trappe mere. Vi tager det bare op, jo. Nå. Janne Gram rapporterer fra lørdag den 9. april. Vi har 2 kolde mennesker. Det er næsten fedt. På kun se mig, ikke? Det er helt planen her. Du må gerne åbne det, så. Hold kæft, det var koldt, mand. Sunshine, mand. Jeg har en temperatur derinde, så gerne vil vide, hvor varmt Åh, Daniel. Nu er jeg glad. Det er godt, det der. Jeg har hele chancen på bånd. Det gør det. Jeg tror, det var koldt. Jeg skal lige op. Jeg skal have varmt vand. Hvad med os? Så koldt kan det ikke have været. Vi skyller lige til over. Det er jo, vi ses om lidt.